Mit liv har 100% været koncentreret om Østerbro, og alt er foregået i en meget lille cirkel deromkring. Jeg blev født på en fødeklinik, der ligger på hjørnet af Vendmindvej og Kildevældsgade. Og jeg blev så båret lige rundt om hjørnet. Og da mine forældre døde, der overtog jeg sådan set lejligheden, og jeg boede der lige siden. Da jeg var lille, der opfattede jeg vinteren som lang, sort, et uendeligt kapitel. Jeg var født i januar måned, og den sidste dag i måneden. Da jeg var lille, inden jeg tog i skole, eller gik i skole, så kørte vi ned på en badeanstalt, som hed Mågen, som lå i Hellerup Havn. Og det gjorde vi jo i. Min far var jo vinterbader og fortsatte det hele livet igennem stort set. Det må jeg erkende, at det kunne jeg ikke klare. Jeg synes efterhånden, som jeg blev ældre, der blev det mere og mere modbydeligt, og i dag vil jeg løbe skrigende væk, hvis jeg skulle i vandet i 3 graders varme. Det havde jeg altså absolut ikke lyst til. Men jeg husker især, for vi kørte bagom der, og vi kørte ned forbi Svanemøllehavnen, og min far han pegede altid ud og sagde, her kommer der en strand en dag. Og det lavede vi meget sjov med, blev ved med at sige, ja, hvornår tror du, stranden kommer? Tror du, det bliver i din tid? Ja, det gør det da. Ja, det blev så ikke i min fars tid, for den er jo ikke mere end, det er nok 30 år siden min far døde, og den er jo ikke meget mere end 5 år gammel, den strand, men den kom, det er rigtigt, det havde han sørme ret i. Det var synd, han ikke oplevede den. Det glædede han så meget til. Den største forandring, jeg rent umiddelbart kan erindre, det må være med barakkerne, der lå blandt andet i Bryggervangen og til dels også i Bellmansgade, der hvor de store betonblokke nu bliver sat i stand. Der fik vi besked på, at vi skulle absolut ikke gå over på den side, hvor barakkerne var, for det var der rossede både. Det ville mine forældre ikke have. Vi skulle gå over på den anden side, både når vi gik ned til toget, når vi kom hjem igen. Så det gjorde vi altid. Så det er jo selvfølgelig noget værre pjat, men altså, det var den indstilling, min far havde dengang, så det fulgte vi selvfølgelig. I Polemutstræde og Likørstræde, der var jo, lå der en stor tømmerplads, det husker jeg ganske tydeligt, og det var, altså jeg elskede det der med, at man kunne hamre og banke, og det synes jeg bare var spændende, det der, ikke? Allerede der havde jeg altså en passion for træ, ikke? Så det var måske derfor, jeg senere endte med at blive tømrer, det ved jeg ikke, men det har jeg været glad for. Bortset fra de lange sorte vintre, men tømmerfaget som helhed, det har jeg været glad for, og det har ført mig vidt omkring. Jeg går hen mod bunkeren, og mens jeg går på gaden, er jeg stadigvæk en del af den virkelighed, der er på gaden. Mit liv, mit arbejde, min familie, det hele. Det er jeg sådan set stadigvæk. Så nærmer jeg mig bunkeren. Jeg begynder at tænke mere og mere på, at nu skal jeg ned og spille trommer. Så åbner jeg porten, lågen, går ned, lukker den efter mig. Og det jeg lukker den efter mig, så bliver der helt roligt. Der er ikke nogen, der kan høre dig. På den måde er det et frirum væk fra byens larm og byens mennesker. Når du bor i en by, så er du bare omgivet af mennesker og støj og biler og hunde og alting hele tiden. Og det er rigtig dejligt nogle gange at kunne trække sig væk fra det. Og det kan du nede i bunkeren. Det er dernede, jeg går ned og øver, skaber et eller andet. Hvis jeg bare gik derned og sad og kiggede, så ville det nok hurtigt blive kedeligt. Men jeg kan ligesom lave noget, gå ind i musikken dernede. Der er stort set altid den samme temperatur. Du kan stadigvæk også, hvad skal man sige, have et helle fra vinteren i bunkeren. Det kan sne, og det kan storme, og det kan være rigtig møgvejr udenfor. Men når du først kommer derned, så sænker roen sig.
Jeg tror, det er vigtigt, at man i den forandring, der er i gang, og jeg synes, den forandring, der er i gang, er rigtig god, og området trænger til en forandring. Altså, det skal i hvert fald være sådan, at folk også skal følge med. De folk, der bor her, de er måske ikke, det er ikke hipstere. Der kan godt være, der bor en enkelt hipster indimellem, men det er jo ikke sådan et hipsterkvarter. Så jeg tror ikke, at du kan komme sådan udefra og pådutte, at det skal være det nye Indre Nørrebro eller sådan noget, eller Vesterbro. Altså det skal stadigvæk have sin egen identitet. Så du skal jo ligesom bruge de ting, som er i området, på en proaktiv måde, på en konstruktiv måde. Jeg starter om morgenen hjemmefra med hunden og skal ud og lufte hunden, og så løber jeg en tur faktisk tit ud omkring Tuborg. Og så slutter vi af med at han leger lidt nede på stranden, som jo er rigtig dejligt. Vi har fået en strand her i nærheden. Og sådan rigtig om vinteren, så bader Sigge ikke med, men ellers så bader vi fra stranden sammen. Men om vinteren, så løber vi ned til badehuset dernede i Svanemøllehavnen. Jeg starter med at komme ned til badehuset, så tager håndklædet omkring mig, går jeg ned til vandet, ned på badebroen, hvor jeg bader fra. Og på vej derned, så kigger jeg sådan ud over horisonten og nyder morgenen. Og lægger mærke til, om det blæser eller ikke blæser. Hvis det blæser, så tænker jeg, det bliver koldt at komme i vandet. Hvis det ikke blæser, og det er sådan helt vindstille og frostklart, så er det fantastisk. Altså, så er det ren lykke at gå ned til vandet. Så kommer jeg hen til trappen. Så lægger jeg mit håndklæde op i kurven. Så går jeg ned i vandet, og så tænker jeg egentlig ikke så meget, så går jeg bare ned. Hvis man først begynder at tænke over, at man kommer i tyk overjakke og skal ned i det kolde vand, så går det galt. Så jeg tænker egentlig ikke, jeg går bare ned. Og så er jeg kommet ned i vandet, så lige til at starte med, så er det koldt. Og så begynder jeg at tælle. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Så går jeg op. Når man kommer op ad trappen og har været nede i vandet, så kommer sådan brusen indefra i kroppen, som er svært at beskrive, hvis ikke man har prøvet det. Altså, jeg synes jo, det er fantastisk, at man kan bade, når man bor i byen. Så er vinteren også noget værd. Altså, man bliver nødt til at finde et eller andet beskæftigelse med om vinteren, fordi at vinteren kan ellers føles så lang. Der er lige en, der har sagt til mig, at hun synes, at vinteren har været en evighed i år. Og sådan har jeg det slet ikke efter, at jeg begyndte at vinterbade. Jeg synes faktisk, det er rigtig dejligt, det er koldt. Og når der kommer is på vandet, så er det bedst.